Jakob Dissel, 11 år. Velkommen til Zulu Kultur Tour, hvor vi i dag er taget op til Hanstholm, op på en krigsmuseum. Første verdenskrig, den anden verdenskrig, den sidste og den fedeste verdenskrig. Jakob, jeg bliver lige nødt til at stoppe dig der. Altså, der har kun været to verdenskrige. Det har vi også. Nej, for en bedst fed idé. Nå, hvad siger du så, Adolf Dissel? Det er min gamle farfar. Han er deres leder. Tyskernes leder. Vi skal invadere Danmark. Tyskerne, de var jo ikke de gode i 2. verdenskrig. Det er dem, der vandt. Det er sgu da dem, der vandt. Jakob, de tabte jo. Kom, vi skal ind, hvor de udstiller noget krig hen. En meme. Så står der F for fucking die, og S for stop dying. Det ligner hjul for sådan en hestevogn. Prøv, det er en bøsse kanon. Okay, jeg har lige et forslag til dem. Hvad hvis, at vi ikke går ned i bunkeren, men spiser is? Aftalen er, at vi skal lige ned og filme i bunkeren først. Så kommer vi op, og så får du en dejlig is. I kommer med hernede, gør I ikke det? Jo. Jeg kommer nu, Jakob. Jeg må forestille, at de har haft det meget så hyggeligt herinde. Hvor det er sådan, det er været ligesom soldaterkammerater og dem der med de passer. Skænk mig en drink, soldaterkammerater. Og sådan noget, så gør han det. Hvad er det? Det er en tysk spøgelse, så holder jeg med dig. Vi bliver nødt til at komme ud herfra, så. Jeg synes, jeg er meget langt nede under jorden nu. Og vi siger tak for den her gang, og for Zulu Kultur og Tour. Ej, Jakob, prøv at vi er lige kommet herned. Vi skal se noget mere. Nå, der er gemmer jeg. Shit! Kold vand i hovedet. Vi skal også videre, og vi kan se nogle trapper, der vender opad. Husk, du får en is, Jacob. For en lortemuseum, som bare laver sådan noget. Spiller op og tricks med mig. Prøv at bilde mig ind. Er det nogen fucking jødering, eller hvad vandt den fucking krig? Men den næste krig, den bliver nemlig lidt speciel. For I så er der blevet op på en laser, laserpisk, lasersværd, lasergrip, laser...